Løjse venner, her er der et trick til, hvordan du kan lave en vipsefælde ud af en sodavandsflaske. Du skal tage en ganske almindelig sodavandsflaske og en lommekniv. Og så skærer du bare lige toppen af sådan her. Bang. Sådan der. Så er det låget omvendt på. Gaffatape, det skal man jo altid have i sin camp. Lige rundt her. Så nedover, så falder den ikke af. Så fylder man noget dejligt sødt i. Sodavand. Kokio. Hvad man har lyst til i. Og så kan vipsene hoppe ned. Bang. Og så kommer jeg aldrig ud igen. Rigtig smuk fest.